Velkommen til vores debat om forældres adgang til barnets liv. I dag har vi 2 deltagere, Martin og Johan. De begge to har interesse for synspunkter på emnet. Lad os begynde med at høre fra Martin. Hvor går grænsen for forældre om at dele billeder ud af deres børn? Altså jeg synes personligt selv, det er et meget individuelt emne, og forældrene alt skal snakke med deres børn om det, før de poster et billede. Og jeg synes selv, at forældre aldrig skal poste nøgenbilleder af deres børn, selv hvis de er babyer, for jeg synes bare, det er forkert, og det er respektløst. Ja. Lad os høre fra Johan. Altså jeg synes også, det handler lidt om alderen selvfølgelig, som, altså hvis man er et lille barn, så er det jo lidt forældre selvfølgelig ansvar, der kan de ikke rigtig spørge barnet, fordi barnet er ikke gammel nok til at have sin egen mening, for eksempel hvis en 3-årig barn. Men hvis det er sådan ligesom en teenager, sådan, poster meget på Facebook, Instagram, alt det der, selvfølgelig også, de skal spørge deres barn. Altså jeg synes, de skal have samtykke for deres barn, før de kan få lov til at poste, fordi jeg synes ikke, det er i orden, de bare, poster uden samtykke for deres barn. Altså det er jo ikke sikkert, at deres barn kan lide, at de får postet det der fjollede billede af dem, eller det der mærkelige billede. Selvom deres forældre synes, det er sødt, så kan det godt være, at selve barnet ikke synes, det er særlig fedt. Præcis. Ja. Okay. Andet spørgsmål. Hvorvidt har forældre ret til at få adgang til deres børns sociale medier og mobiltelefoner? Det har de ikke ret til, det har de pligt til faktisk. De skal følge med i, hvad deres børn laver på sociale medier. Så længe barnet er under 18, så er det faktisk forældrenes pligt, og de skal faktisk følge med. Så ja. Ja, okay. Hvad med dig, Johan? Altså jeg synes også, jeg er lidt enig med Martin, at de har pligt til det. Selvfølgelig, jeg synes det er okay, de går igennem, men jeg synes også lidt, selvfølgelig skal forældrene også lade barnet også noget lidt selv have lidt kontrol og styr på, hvad de ser, synes jeg også for sin egen, udvikling og sådan noget. Men ja, selvfølgelig har forældrene pligt til også, at selvfølgelig altså være sikker på, at deres børn ikke laver noget forkert på nettet, eller ser noget forkert, eller snakker med de forkerte mennesker, dårlige personer og sådan noget, så pædofiler eller sådan noget. Så ja, jeg er enig med Martin. Jeg synes, forældrene har pligt til det. Ja, okay. Tredje spørgsmål. Hvorvidt bør forældre have adgang til at overvåge deres børns skoleopgaver og akademiske præstationer? Det synes jeg ikke nødvendigvis, de skal. Men jeg synes, det er en rigtig god ting, hvis forældrene snakker med deres børn om det. Men jeg synes ikke, at det er okay, at de for eksempel holder øje med det. Sådan for eksempel, ja. Jeg synes, det er godt. Jeg synes, det er en god ting, hvis børnene snakker med deres forældre om deres akademiske ting og sådan noget. Men ja. Ja, hvad med dig, Johan? Altså, ja, jeg synes ikke, det er så nødvendigt, at forældrene skal blande sig i det. Jeg synes, det er en god ting, de blander sig i det, men det er jo ikke, fordi forældrene skal blande sig i hver opgave, de får for eller sådan noget. Men det er selvfølgelig en god ting af forældrene, hvis de blander sig, men det er ikke, fordi det er så nødvendigt. Hvis barnet har brug for hjælp, så kan de altid bare spørge. Ja. Fjerde spørgsmål. Hvorvidt bør forældre have adgang til at regulere deres børns tv- og internetadgang? Altså jeg synes, at hvis et barn bruger deres telefon og tv alt for meget, så synes jeg, at forældrene har brug for måske at for eksempel slukke for wifi'et efter en tid, eller sætte skærmtid på deres børns telefon. Men hvis børnene bare bruger telefonen omkring 2 timer om dagen, så synes jeg ikke, at forældrene behøver at bekymre sig om det. Så ja. Hvad med dig, Johan? Altså jeg synes også, jeg vil nok sørge for mine børn, ikke bare bare kun kigge op på telefonen eller computer eller hvad det er, men også måske komme lidt udenfor sammen med nogle venner og sådan noget. Men altså, hvis det nu er sådan en aften, og der er ikke rigtig noget at lave, de må ikke gå udenfor, for det er jo mørkt og sådan noget, så vil jeg nok bare lade dem jo. Der er ikke rigtig noget at lave. Så. Ja, det er jeg fuldstændig enig med. Og 5. spørgsmål. Hvorvidt bør forældre have adgang til at beslutte om deres børns religiøse overbevisninger og deltagelse i religiøse aktiviteter? Altså, i min mening, så synes jeg faktisk, det er barnets eget valg, hvis de selv har interesse for den religion, som de så har interesse for. Men, og jeg synes ikke, at forældrene må være ekstremistisk over for børnene. Altså, at de bare tvinger på dem en religion, og ja, får dem til at lave alle de her ritualer. Det synes jeg ikke er okay. Så jeg synes selv, det er barnets valg, og ja. Hvad med dig, Johan? Altså, ja, jeg vil også mene, det er barnets valg indtil en speciel alder, vil jeg mene. Altså, ja. Når man er under, den der alder på 12 og sådan noget, så synes jeg, at forældrene burde have sådan lidt også retten til at bestemme. Det er jo også ligesom forældrene, der bestemmer, hvis man bliver døbt, for eksempel, når man er lille jo. Så jeg synes, indtil man er 12, men så man begynder at blive ældre, med at kende mere til religioner, om islam, kristendom, buddhisme og alt det der, så synes jeg, at så har barnet sådan lidt sin egen, sit eget valg til at vælge, hvilken religion det vil være, og hvilken kultur. Så. Okay. Lad os begynde med 6. spørgsmål. Hvorvidt bør forældre have adgang til at bestemme over deres børns arbejde og karrierevalg?
Lad os starte med dig, Martin. Det synes jeg faktisk ikke helt, forældrene skal blande sig i, medmindre at det er et fritidsarbejde. Så synes jeg, at det er okay, at forældrene blander sig i. Men for eksempel, hvis man er, lad os bare sige, 16 år gammel, og man arbejder i Remas, behøver forældrene ikke at vide det hele. Men for eksempel, altså min søn, han har et arbejde nede i bageren, og der er sådan, der holder mig og min kone selvfølgelig meget øje med ham. Så jeg synes ikke, de behøver helt at holde øje med ham, men hvis de vil, så er det okay. Okay. Hvad med dig, Johan? Ja, jeg er sådan set lidt enig med Martin her. Jeg synes også, altså et fritidsjob, så synes jeg også, at forældrene burde, ligesom have lov til at gribe fat og lige se, hvordan det går og sådan, og hjælpe med hvilket job de skal vælge, når det er fritid. Men når man er over 18, så synes jeg, at det er jo helt fair, at barnet selv vælger sådan noget. Der synes jeg ikke, at forældrene skal blande sig i, hvilket arbejde de gør være, om de godt vil være skuespiller eller hvad det er det. Så synes jeg 100% det er barnets valg. Og det var vores podcast. Tak for at lytte med, og vi ses. Ja.